Der kan ske nogle underlige ting, når du forsøger at kopiere data, der indeholder skjulte rækker. Løsningen kommer vi til lige om et øjeblik, men prøv lige at se her. Hvis vi først filtrerer til gengæld, så er der egentlig ikke noget problem. Lad os lige filtrere den her data, så vi kun ser noget af den. Og så kopiere det her over i et andet ark. Voilà. Det virker fint. Vi får kun kopieret og indsat den data, der er synlig. Og det er egentlig også det, vi gerne vil have, så det er super fint. Så tager vi lige og sletter dataen her. Men hvis vi hopper tilbage i datasættet her og fjerner filteret, ud og fjerner filteret, og så skjuler nogle rækker sådan her i stedet for. Rent faktisk skjuler nogle rækker. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi kopierer alt det her. Det vi gerne vil se, det er, at det kun er de her 4 rækker med overskrifter og data, der kommer med over. Men det er det ikke. Det er faktisk al dataen. Også den, der er skjult. Og det er ikke det, vi gerne vil have. Så lad mig lige vise dig, hvordan du fikser det på den rigtige måde. Vi sletter lige den her data først, så du nemt kan se, hvad der foregår. Hopper vi over i datasættet. Essensen er simpelthen bare, at i stedet for at markere og så kopiere, så skal du markere dataen her, ligesom vi har gjort. Og så skal du gå op i søg og vælg. Så skal du gå til specielt. Og her skal du vælge kun synlige celler. På den måde så vælger du kun ud af det område, du har markeret, der vælger du rent faktisk kun de celler, der er synlige. Klik OK. Du kan se, det ændrer sig en lille smule. Højre klik, kopier, gå over i indsæt her, eller hvor det nu end er, du vil indsætte data. Højre klik og sæt ind, og så har du kun kopieret og indsat den synlige data. Smart, ikke? Hvis du kunne lide videoen, så klik på subscribe-knappen nedenfor, og så tror jeg også, du vil kunne lide den her video. Tak fordi du så med. Vi ses.